elsker bare leverpostej. Det siger jeg da. Ja, jeg siger det jo bare ikke. Prøv at se. Ja, kæft du dum. Hvad er der galt med ham? Hold kæft! Halleluja! Hvad fanden laver I alle sammen? Der er en tyk mand nede på toilettet. Hold kæft mand, det vil jeg gerne se. Ja, hold kæft mand, det lyder spændende. Det er det også. Men I skal holde jer langt væk. Han kommer efter jer. Kom Ron, vi skal ned og se. Hørte du ikke, hvad Dumbledore han sagde? Jo, det gør jeg da sikkert, men alligevel altså. Er det lige lidt nysgerrig? Kom. Hermione. Nå ja, hun er sgu derinde og skide, det er da også rigtigt. Ej, jeg lige tager en ordentlig lort. Kæft, det var dejligt. Han. Ej, Hermione. Oh my god, nu kommer de freaks igen. Smadre. Nå ja. Au. Og kæft, din store tykke nar. Hvor kæft, mand. Oh my god. Heavy metal, mand. Ej, det regner jo. Hvor Slame. Jeg skal bare spanking. Slame. What the fuck? Han falder om. Ej, han vil ikke lande oven på mig, så der er jeg jo. Shit. Fuck! Den tykke dreng der, han faldt vist. Ej, dreng. Fandme bare for klamme. Med Hermione. Se det her. Det er sådan noget, jeg tænder på. Ej, for seriøst, men du er bare så gross. Nej, det er forkert. I skal faktisk klare den der i 7. bog. Hvad fanden laver I? Jamen, de laver porno. Det passer ikke, mand. Hvad fanden bliver du ind? Undskyld, men altså, jeg prøver jo bare at sige sandheden, ikke? Nu kommer du ikke med i 7'eren. Det kan jeg godt fortælle dig. Og hvad der gør jer, så er I så godt som døde. Yay, det var dejligt. Så den skal op og sige Desperate Housewives. Hej børn. Kom indenfor. Jeg har lavet kage. Nam. Vil I se den? Hvad er Det er det? en ordentlig stor en. Det kunne det være. Ja, nu skal I bare se. Det har taget mig hele dagen. Hvad kunne det være? Jeg kan godt lide det. Ja, nu skal jeg jo ikke blive alt for ophidset, men altså, han kan jo også godt lide det. Ja, okay. Nå, skulle I se den der kage, eller hvad? Ja. Okay, der går den meget varm. Vel, mand, det er jo chokoladekage. Det ser rigtig lært ud. Det er du ret i, min ven, men man skal passe meget på, fordi nogle gange, så man drager ud af. Jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget. Shit, den ryster jo. Ja, det gør den sådan også. Oh my god, der er en stalker udenfor. Some bitch. Hvad laver han der? Halleluja. Hej, børn. Hej. I skal straffes. Hårdt. I røven. Ja, Med okay. spankingsrør. Okay, så hold jeres kæft. Ej, det gjorde han bare ikke. Jo, han gjorde så. Oh my god. Fucking lampelort. Alle sammen. Også mig? Ej, nu må du fandme stoppe. Sådan en er jeg ikke. Okay? Du er en fucking bitch. Jeg siger dig. Du er en mad pig. Jeg ved det godt. Jeg kan lide det. Du er også en nappelort. Hvad med det? Det er sgu ikke. Fuck, hvor er I nede. Nu skal vi bare til, ja, hvad er det egentlig, vi laver her? Vi skal lave suppe! Nej, snobrød. Og suppe. Okay,
Først tager man noget vand, så putter man det ned i gryden. Ned i gryden? Hvad fanden er det for noget? Ja, kæft, det er klamt, mand. Vi skal give en lille mad, ja. Kæft, han er en freak. Ej, ikke mere end mig. Kom så. Børnelokker.